Lever det på savannen? Nej. Hvor ser han ikke det her skab? Oj, det er svårt. Det lever ikke på savannen. Hvis det ikke lever på savannen, og det ikke lever i sønske skove, så må det være en ø. En gø. En hvad? En gø. En grøv. En gø. En gø. Det er sådan en fugl. Og det er rigtigt. Nej. Du skal kræse det ind. Kasper, har du ikke forstået det? Kasper,